Ja. Med doktoren til Brutalis. Og Günther. Ja. Du hjælper lige doktoren, ja? Ja, ja. Og jeg gør klar til cirkusjule, ja? Ja. Godt. Ja. Rumsup, hvor er patienten? Der er abekat in das bur. Ah, gut. Nå, uff. Ah, nu kommer de. Det var godt. Så. Doktor, der er abekat. Ja. Der er abekat. Ja. Ah, ja. Godt. Nej, nej. Det er denne vej. Hallo, denne vej. Åh, goddag. Goddag. Det var godt, de kom. Nu skal jeg se. Ja, lad os så se. Ja, så vi ser. Hav. Det ser ikke godt. Jamen, han sidder der ved siden af, det er slet ikke mig. Lad os se en gang. Ja, en lille skræmme, kan jeg se. Gas, vi laver en test. Rumpenstup. Ja. Planchen. Ja. Gas, se opmærksomt på denne tavle. Denne tavle. Ja. Hvor mange bananer er der her? En banan. Robin, stop! Naturligt, ja. Hvor mange bananer er der her? Ja, godt. Glimrende, nu skal de se. Robin, stop. Ja. Klap. Ja. Robin, stop. Ja. Godt, nu skal de se. Han skal bare have den her på en dags tid eller to, så skal det som nok gå. Tak, og så skriver jeg lige lidt op her, lad os se en gang. Godt, og husk. Et egen æble om dagen giver syn for sagen. Ja. Vær snartig. Så. Ja, tak. Godt. Ja, tak for det. Glimrende. Tak for nu. Tak fordi de kom. Nu skal du bare se Brutalis. Bare lige den her på en eller to dage, så skal det nok gå over. Sådan. Så godt, und nun das Zirkusjule. Ja. Ja, altså, vi har en lille bitte komplikation. Ich verstehe ich richtig. Günther, was ist los? Ja, ich weiß nicht, was ist los. Ah, das Lining war los. Hauptlose Idiot. Ja, ich weiß, Westerlein. Klar? Aber, ja, nun ist alles klar. Gut. So. Se, i dag skal vi jo igen være sammen med den meget kære familie Cirkus Mie, ja? Mm. Og sidst der så vi jo, hvordan de ankommer sig der telt op. I dag, der skal vi se noget fra en forestilling, ja? Kør, Günther. Ja, alles klar. Oh. Kan elefanter gå på hovedet? Ah, selvfølgelig kan de da ikke gå på hovedet. Ah, så på den anden side set måske... Günther! Stå nu og blitzmesser! Kan du ikke se filmen er på hovedet? Ja. Så gør dog noget! Ja, aber, ja. Så, alles gut. Oh, gut. Og se her, nu ser vi jo elefanterne rigtigt. Og det er jo dejligt at se, hvordan de skønne mennesker arbejder med disse store dyr. Ja. Man skal være meget sød ved elefanter, fordi man siger jo, at elefanter glemmer aldrig. Så hvis man har gjort fortræd til en elefant, så bliver det alvorligt, ja? Og se, nu kommer de klavne, ja? Og en af disse klavne skulle være August Mia, men jeg kan ikke se, at det går så stærkt. Hvem af dem det er, ja? De kører på rulleskøjter, det er morsomt at se, ja? Ups! Og se, der kommer jo Tyra Mia med en af sine skønne heste. Hende kan vi jo huske fra sidst. Hun arbejder jo så vidunderligt med sine heste, ja. Og han er jo også dejlig dygtig at se på. Se, han får hesten til at danse og gå på knæ. Det har vi jo også set tidligere, hvordan man træner en hest til at gå på knæ, ja. Hvor de løber, de heste, hva? Ja, men det er da imponerende, ja. Den kan stå sig, den er drejet rundt, ja. Og der kommer jo ejerinden. Kan du huske, hvad det var, hun hed, Angelina? Tyra Mie. Nej. Hun hedder ikke Tyra Mie. Hun hedder Dora Mie. Und sie war ein sehr fantastische... Ja, en virkelig fantastisk... Günther! Ja. Altså, Dora Mie, ja? Og der står hun jo og arbejder også med heste. Ligesom Tyra. Tyra og Dora var jo søstre, og de arbejdede begge to med heste. Hun er jo en dejlig, imposant kvinde at se på. Skøn, ikke? Se her. Her er gamle tante Selleri. Hun var jo cirkusnæse.
Tror du også, der var heste i det cirkus, hun rejste rundt med? Det håber jeg næsten ikke. De ser mig noget store ud. Mennesker er rigeligt store til mig. Tænk engang på at være en rigtig cirkusnisse. Jamen, vi er da næsten cirkusnisser nu. Jamen, sådan en rigtig at rejse hele verden rundt og opleve spændende steder. Nisse, men nej. Jeg har spænding nok her, hvor jeg er. Nå, nu er filmen vist færdig. Ja, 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 det var så det. Er det ikke vidunderligt at være sammen med disse gamle artister? Jo. Det er jo skønt at se, ikke? Og det var jo netop på grund af disse dejlige heste, at Cirkus Mie specielt blev berømt, ja. Og naturligvis også elefanterne, ja. Kan elefant gå på line? Nej, men søde lille Angelinchen, hvor kan du tro det? Den har jo sådan nogle vanvittige store fødder. Men du har jo nogle yndige små fødder. Du kan jo dejligt gå på line der. Men ved du hvad? Jeg har omme i Amerika nogle meget, meget søde, gode, nære, personlige venner. Og ved du hvad? De kan faktisk trylle en elefant væk. Nej. Ja. Med interessant. Ja, ikke? Måske I også kan trylle dette væk. Hvad er det? Ja, det er som en blop. Jeg mener blip. Det er blot den lovede og yderst påkrævede ændring til ordensreglementet. Nå, den. Netop den. Tilføjelse til ordensreglementet for sukkerkogeriet og de dertil knyttede faciliteter. Paragraf 347k, stykke 4. Skal I høre? Og hensyn til de for almenheden og søens folk, dertil forbundne gener, gør os det hermed vitterligt, at det under ingen omstændigheder, hverken før og nu eller i fremtiden, er tilladt at udføre, indføre eller gennemføre nogen form for undervisning eller undervisningslignende aktivitet i eller omkring sukkerkogeriet. Denne regel, som er uomtvistelig, ubrydelig og uforanderlig og uforståelig, træder i kraft om 3 dage fra dags dato at regne. Med andre ord, fra i overmorgen er det slut med jeres skolepjat. Ja. Sikke mange ord for at sige så lidt. Altså, var det ikke lettere at give os en liste over de ting, vi gerne må? Ja, den vil sikkert ikke blive nær så lang. Mad morsom. Men hvis I tror, at jeg agter at bloppe her og høre, hvad jeg vil have været blivet... Virker hun ikke en bisen gebloppen? Hun skulle i hvert fald ikke have været her og geblippen. Jeg tror, hun er ved at få en plop. Jeg skal nok få ram på jer. Stol bare på det. Ja, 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 ja. Nu bare står stabil på syv. Køb, lad mig køb dig. Ja, ja, hallo, ja. Salget. Åh, ja, fjol. IDBDA, IDBDB, er min IDABC. IDBDA, ABCD, som jeg sværger til. Elektroniske data er OK, når man ved, hvad man skal trykke på. Juhu! Ja. DSP har de, også B og V. I har alt fra ATP, også på TV er der er til noget om EDB. Seco, Seco! Ja? Kommo. Se her, LO's kulturpenge vær spredt. Åh. Ja, hvorfor de ikke give penge til en cirkus? Ja, det kunne have været herligt. Ah, Buletta de Silva, il maestro del tamburino, kom i mine arme. Oh. Jeg hører, I har startet en cirkusskole. Åh, skolissimo. Ah ja, det værre hårde tider, mine lommer vær tomme. Vi er kommet for at hjælpe jer. Ah! Og hvordan går den liv som trampolineartist? Åh, sådan. Op og ned. Og de piger. Velkommen. Papa.
Angelina. Bolette og pigerne fik dit brev. Oj. Hej. Stop op på dit job og hør i dørene op. Og hør i trampolin og vores prop. Stop op på dit job og hør så dørene op. Og hør i trampolin og vores prop. Op igen ved den buskede vej. I Santo Vespar, en dumme skue med ej. Op igen ved den buskede vej. Ja! Vi Har du ikke hørt om den store trampolinnisse, Fennikel del Hoppo? Ellers vil du komme til det! Far Fennikel, du kan ikke hoppe i trampolin herinde. Du kan i det hele taget ikke hoppe i trampolin. Om lidt kan jeg. Hvis en nisse ikke skulle kunne hoppe, hvem skulle så? En kænguru. Og den hopper på jorden. Jeg vil ikke have, du kommer galt afsted. Det vil jeg ikke, nisse. Nej. Du sagde jo selv, at vi skulle være rigtige cirkusnisser. Og en cirkusnisse må kunne hoppe. Hopla! Men hvad der på gyngende grund, ja. Ja. Hopla! Ja, ja. Hey! Hvem er mig, og hvem er os? Jamen, far dog. Her, det er jo her i Nissebord. Og mig, det er jo mig, Ingefær. Eller mener du, at mig er dig? Så er det ikke mig, der er dig. Så er det dig, der er mig. Altså, Fennikel. Og os, det er jo vi to. Du kender da Ingefær og Fennikel, ikke? Jo da. Men jeg er ikke sulten lige nu. Sig mig heller, hvad de hedder, lille frøken. Pappa, sig noget. Er du kommet til dig selv? Ja. Ja, det vil sige, at jeg er i hvert fald kommet til nogen. Kommet til nogen? Hvad skal det sige? Ja, jeg ved ikke rigtigt, men det er pudsigt. Jeg kan ikke rigtig huske, hvem jeg er.
Pappa, du er da dig. Ja, Julius Baldoni. Julius Bald, hvad for noget? Julius Antonio Adagio Baldoni. Frederiksen. Men dog, hvem er alle de mennesker, I taler om? Han er blevet bød i bolden. Åh nej, det må være slaget. Du har fået hukommelsestab. Har du mistet hukommelsen, pappa? Nej, ikke så vidt jeg husker det. Men hvorfor siger de pappa til mig hele tiden? Åh nej, min egen pappa kan ikke huske mig. Jamen, du kan da kende mig. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er jo dem, der hedder Frederiksen. Ja. Pappa, du kan da huske, du er direktør i cirkus. Cirkus? Ja, altså mig bekendt, så har jeg aldrig nogensinde været i cirkus. Men jeg har hørt, at det skulle være ganske morsomt, ja. Ej, nu må vi altså gøre noget. Ja? Tag lige hen de andre børn. Nu er det vinter, nu er det december, nu er det juletid. Ja, nu er tiden nær. Vil det tænke lidt, den lette, flette hjertetid? For nu ved vi, at det er Julicirkus, Julicirkus, Julius. Julicirkus, Julicirkus, Julius. Det er tid for julepære, det virkede. Og tak for sangen, herr Frederiksen. Kunne jeg ikke få en til? Jeg ved godt, de ikke elsker os så højt, men kunne de ikke hjælpe os alligevel? Mm. Hvad er det dog, jeg hører? Har vi mistet hukommelsen? Ja, jeg ved ikke med dem, men jeg har i hvert fald ikke. ikke det? Nej. Jeg ved bare ikke, hvem jeg er. Lad os være alene et lille øjeblik. Så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Hallo, kæreste ven. Du har ikke glemt, at du skal skrive under i dag? Jo, det har jeg vist. Hvad er det? Det er bare sådan en lille bitte overtagelseserklæring på stedet her. Du vil da ikke sige, at du har glemt vores aftale? Nej, selvfølgelig ikke. Det vil sige, det tror jeg nok. Nej, nu bliver jeg virkelig... Jeg mener, nu bliver jeg virkelig ked af det. Vi, som har haft så meget sammen. Har vi virkelig? Nå, i så fald så... Hvad skal jeg skrive? Dit navn, selvfølgelig. Nå ja, selvfølgelig. Altså, hvad er det? Baldoni. Jeg tror mig, det er virkelig Baldoni. Nå ja, det er, ja. Ja. Hvordan staver man til Bolani? Ikke Bolani. Baldoni. Skriv under. Har jeg aldrig. Og det er sådan, de misbruger ens tillid. De vil have ham til at skrive under uden sit eget vidne. Ja. Hvad man ikke ved, det har man ikke ondt af. De er dog den mest lumpende, upålidelige, uhærlige... Så, unge dame, jeg forbyder dem at tale sådan til min forlovede. Hvad har? Forlovede? Ja, det nytter vel ikke noget at skjule det mere, men... Vi har haft så meget sammen, jeg og frøken, den søde dame her. Aha, ja så. Men kunne vi det mindste ikke blive enige om, at du, at de venter med at skrive under på noget, før de er sikre på, hvem de er? Ja, det kan der jo selvfølgelig være noget om, unge dame. Elskede, jeg tror, den unge dame har ret. Lad os vente.
Og nu, min herre, tror jeg, det vil gøre godt med en god nats søvn. Jamen, jeg forsikrer mig, lille frøken. Jeg kan umuligt være nisse. Jeg tror overhovedet ikke på nisser. Så sig nu stille! Må du se. Jamen, må du se. Kan det være det her? Lium, larum, snirlum, snærlum, buffelivov. God nisse, det var jo helt forkert. Må se, hvor kan det så være? Jeg står vist noget med fennikel. Må nu se. Futurum, florum, fennikel, vegetabilum. For nisse bevares. Det er jo en rigtig fennikel. Rolig, rolig far, rolig. Lad mig nu se. Lad mig nu se. Her er vist noget. Her er vist noget. Ah, mikro, makro, kromakisom, bagatellikum. Jamen, lille far dog. Det bliver da også værre og værre. Lad mig nu se. Jeg må nu se. Nu se. Kan det være den her? Mini, magnum, futurum, medium. Oh, jeg faldt vist i søvn. Er de ikke snart færdige, lille frøken?